og bil. Nej, nu er det nok at svare, jeg kan ikke tage din frække stil. Tina har fået en idé til en serie om de små i det store system. Noget hun har forsket i flere år, og nu er situationen gået hen og blevet ekstrem. Skide god idé, siger de på bladet, den er fjol, og Tina tror nu næsten på sit held. Indtil redaktøren siger tak, den tager vi selv, for der er noget galt i Norden, og selvom det er os, der er de fri. Vi siger ting til redaktørerne, som de åbenbart slet ikke kan lide. Noget med at minde om, at vi skal have til skat og hus og bil. Nej, nu er det nok at svare, jeg kan ikke tage din frække stil. Peter tager gerne mikrofonen i hånden, og han elsker at lave beats. Send os synopser til montager fra de lande, hvor det hele alt for ofte bliver for hits. Dem vil han svært gerne købe, hun har travlt og skal i studiet lige om lidt. 4,5 timer for en tusser, og kantinen giver kredit. For der er noget galt i Norden, og så selvom det er os, der er vi fri. Vi siger ting til redaktørerne, som de åbenbart slet ikke kan lide. Noget med at minde om, at vi skal have til skat og hus og bil. Nej, nu er det nok at svare, jeg kan ikke tage din frække stil. For der er noget galt i Norden.